Hey, vi vil gerne lave en og den tager vi op. Hey, den, ja. Godt, så nu begynder vi, og filmen starter sådan her. Fuck, den er kommet her, ja. Fuck, det er koldt. Fuck, sker der? Hvor er jeg henne? Hvad skal jeg så gøre? Hvordan kommer jeg hjem? Jeg kom til et hop, så må jeg gøre det igen jo. Wow. Okay. Det er så en prøve for mit nyt program, app noget. Så like for mere og sådan noget her.